når man har læst husdyrvidenskab, hvad vil du så egentlig sige, at man ved noget om? Jeg vil sige, at jeg ved ret meget om, hvordan dyr fungerer, og man kan sige også til delvis, hvordan mennesker fungerer. Øh, sådan fysiologisk. Jeg ved noget om, hvordan vores system, altså landbrugssystemet, er opbygget. Generelt, hvordan vi producerer dyr i Danmark,